Jeg har besluttet mig for at lave den video her, fordi det bare er sjovt. Og jeg udstiller lidt mig selv. Videoen handler om mig. Videoen handler om, hvordan man laver en video. Nok primært, hvordan jeg har lavet den video her. Normalt har jeg alle mulige andre projekter i gang. Som for eksempel at male. Nu vil jeg gerne prøve at lave noget brugbart på en anden måde. Jeg vil gerne kunne lave noget, man kan se tilbage på en måde at huske sine minder. Og den langhårede fyr der, det er min kat. Han hedder Ernesto, og han kan godt lide at angribe mine snørbånd og blive løftet. Men tilbage til sagen. Jeg er gået i gang med at prøve at lave videoer, og jeg har mega meget at lære. Som du nok lægger mærke til gennem videoen, er detaljerne og klipningen ikke så perfekt. Men det er jeg heller ikke, så sådan det er jo bare. Vi hygger os med det, og vi leger jo. Jeg har downloadet virkelig mange apps, og har prøvet igen og igen, og jeg har prøvet dem af og det hele. Og så har jeg købt sådan en tripod, så jeg kan filme, og blevet inspireret ved at kigge på, hvordan andre filmer. Og så har jeg klippet, indtil jeg blev virkelig ked af det. Og for at blive bedre, så prøvede jeg bare at filme, hvad jeg lige lavede. Og her var jeg bare på arbejde. Det er vældig koldt, må man være ærlig at sige. Jeg er begyndt at bage nogle boller, og det er blevet vist rimelig lækkert. Jeg skal ellers man godt blive rimelig enige om. Så gør jeg en lille tur. Don't text and drive, you know. Og så cykler jeg hjem igen, men det er blevet snevejr, så det går stille og roligt. Men nu er vi klar til den første video. Let's go! Everything that I've read, praise the Lord. Worship Christ with the best.
ting i naturen, som ikke hører til i naturen. Det er sådan, den hører til i naturen, men ikke lige den danske. Det ligner jo seriøst strand i Karibien, det her. Det er så fedt. Det var den tur. Jeg har måske tænkt, at jeg ville sige lidt mere. Men det blev bare sådan her stille og